Vi skal nu kigge på betydningen af A og B i en lineær sammenhæng. Den lineære sammenhæng har ligningen y lige med a gange x plus b. Eller også kan man sige, at forskriften den er f af x lige med a gange x plus b. Påstanden er, at b det er skæring med y-aksen, som er illustreret her på grafen. Hvis man er helt præcis, så skulle man sige, at linjen går igennem punktet 0, b, altså punktet med x-koordinat 0 og y-koordinat b. Men det vi altså påstår, det er, at b, det er lige præcis der, hvor vores linje rammer y-aksen. Vores anden påstand, det er, at betydningen af stigningstallet a, det er, at hver gang x vokser med 1, så vokser y med a. Jeg kan lige mærke til, at a godt kan være negativ, og i det tilfælde der har vi altså en lineær funktion, som er aftagende, det vil sige, at den rette linje den går nedad. Når a er 0, så får vi en vandret linje svarende til et stigningstal på 0. Godt. Lad os prøve at kigge på det første argument. Når vi befinder os her i krydset og langs med y-aksen, så er x jo 0. Herude til højre har vi de positive x'er, ude til venstre har vi de negative x'er. Så hvis vi skal tjekke, om vores påstand passer, så skal vi jo tage x-værdien 0, som vi har liggende her. Jeg kan lige prøve at tegne den ind. Og så skal vi jo sætte 0 ind i vores ligning, og så skal vi finde ud af, hvad y-værdien den bliver. Så det gør vi. Så vi sætter x lige med 0, og så beregner vi y-værdien, og y, det bliver så a ganget med 0 plus b, og a gange 0, det giver jo så 0, så vi får altså 0 plus b, og det er jo det samme som b. Så har vi altså faktisk et færdigt argument, fordi når x er 0, så er y b, så punktet 0, b ligger altså på linjen, og det svarer altså til, at man siger, at skæring med y-aksen, det er b. Godt, lad os kigge på betydningen af stigningstallet. Hernede er der en tabel, hvor x varierer fra 0 til 4 i spring på 1, og så har jeg så udfyldt nogle y-værdier hernede, og det skal vi selvfølgelig lige have tjekket. Heroppe der har vi lavet beregning af, at når x er 0, så er y b, så det første punkt her, det passer selvfølgelig. Men lad os lige prøve i hvert fald at tjekke et par af de andre. Så lad os sige, at vi sætter x lige med 1. Så bliver y-værdien, det bliver så a ganget med 1 plus b, og 1a, det er jo a, så det giver a plus b. Det svarer jo til det a plus b, der står hernede. Så kan vi sætte x lige med 2. Og vi sætter x lige med 2. Så bliver beregningen af y, det bliver så a gange 2 plus b, og a gange 2 er det samme som 2 gange a, og det betyder så, at y-værdien den bliver 2a eller 2 gange a plus b. Og det er jo lige præcis det, der står hernede. Nu har jeg nok fanget systemet i det, men lad os bare lige sætte x lige med 3. Og så får vi, at y, det bliver a gange 3, som er det samme som 3a, og så lægger vi b til. Og det giver altså 3a plus b, eller 3 gange a plus b. Godt. Hvis vi så lige går over i skemaet nu her, så har vi 3a plus b. Hvis vi så sætter x lige med 4, så giver det så 4a plus b, osv. Hvis vi nu går ind og kigger i vores skema,
så kan man jo se, at hver gang vi går et skridt til højre her, fra 0 til 1, eller fra 1 til 2 for eksempel, så sker der jo det med y-værdien, at den vokser med a, eller man plusser a på, kunne man også sige. Altså den gamle y-værdi var b, så plusser vi med a, og så får vi jo a plus b. Tager vi nu den her y-værdi og lægger a til, så får vi a plus b, eller 2a plus b. Så hver gang vi altså går et skridt til højre på x-aksen, som det er markeret heroppe, så bliver den nye a-værdi, den bliver a større end den gamle. Man kan også gøre det her fra 2 til 3, der er et skridt fra 2a plus b til 3a plus b. Der har vi igen, at a bliver lagt til, og så her fra 3 til 4, der får vi igen lagt 1 til på x-aksen, og y-værdien vokser fra 3a plus b til 4a plus b. Så hvis vi udfylder hele skemaet her, så sker det altså det, at hver gang x vokser med 1, så vokser y med a. Og det var jo faktisk lige præcis den påstand, vi skulle vise. Hvis man nu lader x'et vokse med et større tal end 1, lad os prøve at sige, at vi i stedet for siger, at x vokser med 2. Hvad sker der så? Ja, lad os prøve at gå fra 0 og til 2. Så betyder det jo, at x vokser med 2 trin. Hvad sker der så med y-værdien? Ja, det kan vi se hernede. Så vokser y-værdien fra b til 2a plus b, og det betyder så, at y er vokset med 2a. Man kan også gå fra 1 til 3. Det er 2 skridt på x-aksen. Så vokser y-værdien fra a plus b til 3a plus b. Det vil sige, at der er blevet lagt 2a oveni. Så hver gang x vokser med 1, så vokser y med a. Hver gang x vokser med 2, så vokser y med 2a. Og sådan kunne man jo så blive ved. Altså hvis nu x vokser med 7, så vokser y med 7a. Godt, lad os lige gøre den her færdig. Det kan vist lige være her. Så når x vokser med 2, så sker der det, at y vokser med 2a. Det var det.